Rasmus Løje. Nu vil jeg vise et nyt setup, der er kommet. Jeg har simpelthen fået nogle flere ting som et setup. Ja, nu kigger vi på det. Jeg ved godt, at den er for langt. Som man kan se, der kommer en ny computer, som står der. HP. Jeg ved ikke, kender ikke den originale, men ja, det var for en HP. Så er der min Acer, så er min JVC TV. Der er kommet et biltema tastatur op, biltema mus, min Rocat Musimolle, Logitech G710 Plus tastatur, CD drev, USB omdeler. Der er også en USB omdeler nede under min computer her. I kan lige skimte den lige der. En højttaler der, også en højttaler her bagved. Der er den. Et webcam, som der ikke er slået til. Bag det røde her er der en TV-boks. En oversætter, der er lige der. Den virker ikke lige nu. Har vi ellers fået subwooferen til mit højttalersætter. Hvad har vi mere? Skal jeg virkelig vise min gamle mus, som jeg har? MP4 video. Ja. Så er der den her gamle sag her. Den er ikke så gammel igen, men den er gået et stykke med så er det. Og undskyld larmen, det kan jeg ikke lige helt gøre for lige nu. Nå. Så er der den her gamle sag her. Så vi kan læse, så hedder den Red 3. Den var rigtig god. Desværre er den også gået i stykker med ledningen. Så den trådløs, den var dårlig. Ekstremt dårlig. Hvad er vi mere? Jeg har faktisk ikke mere. Jeg har simpelthen ikke mere for jer til jer i dag. Men bare roligt, der kommer noget mere på et tidspunkt. Måske noget nyt til næste år. Hvem ved? Men nu har jeg i hvert fald fået et helt nyt setup. Nu gør vi lige sådan her, jeg lige fjerner det ting der. Så kan jeg lige vise det på afstand. Det er sådan set sådan her det ser ud. Mit setup. Er det ikke nice? Men når det er mørkt, så tænder jeg den der. Der kommer lige et klip her, jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Nå, okay. Nu optager den åbenbart. Jeg havde åbenbart ikke. Nå, men nu optager den i hvert fald igen. Ja, det er sådan her, det ser ud om aftenen. I hvert fald. Der kommer lige et klip mere, så til I kan se noget mere. Fordi jeg har lige noget andet, jeg skal tænde også, som vi kommer tilbage lige lidt. Som I kan se, så kom der lige noget mere lys bag den store skærm der. Så ja, det er sådan her, jeg sidder om aftenen. Så nu skal jeg lige vise jer, hvordan jeg egentlig sidder på de her tre skærme. Jeg har lige slået den nye skærm til i dag, faktisk. Og det er også en, ja. Men det er så sådan her, jeg sidder på de her tre skærme, jeg har. Ja. Og det eneste lys, der er på det tastatur, det er den der grønne lampe, der er der. Og så er der den her dejlige Logitech 710 Plus tastatur til omkring 500 kroner. Den lille Rocat mus der koster 800 kroner. Den der ved jeg ikke, hvor meget det kostede. Det der tastatur ved jeg heller ikke, hvor meget det kostede. Men jeg har i hvert fald for omkring 10.000 kroner i ting og sager. Ja. Men jeg håber, I har nydt den her video, og selvom at der er lige sket en lille fejl undervejs. Men jeg vil sige mange tak, fordi I så den her video. Og jeg håber, I vil se min livestream. Den skulle sådan til start nu, kan jeg se. Nå, men i hvert fald, vi ses alle sammen.